Så er det sponsum til B-center tid igen. Og så familier er vi friske. I dag i spritnye outfits. Det er helt fantastisk. Og det er jo det helt store test setup. Og i dag der er lillemor, der tjener eller tester et Giordanas custom tøj. Så det bliver spændende at høre tilbagemeldingen herfra. Men ellers, vi vil være klar. Vi har 57,3 km i dag, som Wahoo på fornemmeste vis har lavet en fantastisk rute for. Anton er mega klar. Alle cyklerne er smurte. Og i går så kørte det var mange kilometer. Og i går kørte vi 64 km. Og vi endte her i fantastisk omgivelse. Og her har vi vores kære lejer. Det har været så fint. Og vi har sovet rigtig godt. Det er jo det fede ved det setup her, det er, at vi vælger hver dag, når vi er på farten, hvor vi skal sove. Og ja, det bliver alt muligt forskelligt, så det er ret hyggeligt. Men tilbage til Topeak. I dag udlader vi en drikkedunkholder med multitoolbox nedenunder med en 2-piece værktøj. Så gå ind og skriv en kommentar i den her video. Så kan det være dig, der vinder en cykelholder fra Topeak samt værktøjsboks i Ninja-serien til at montere den. Super, super, super fedt kit. Vejer ikke særlig meget. Men ellers, så er vi klar til at drage afsted. Små 60 km igen i dag. Vi har super højt humør, og vejret er rigtig godt. Så der er ikke noget at brokse over. Min Genius er også klar med Topeak-traileren, og det er simpelthen så fedt at sætte op. Det spiller bare. Nemt at køre med. Så vi er klar til at drive det. Hvad siger til det, familie? Kører vi nu? Ja, skal vi afsted. Sådan. Ha' en rigtig god dag derude, og gå nu ind på vores website, hvis det er, og se alt det fede Topeak-grej. Det ligger derinde. Og ellers kom op til os og køb nogle cykler. Jeg ved, Michael og drengene står klar deroppe. Rigtig god dag. Vi ses.